Møder du egentlig dine egne behov? Måske sådan lidt frækt at spørge om, men det er bare ofte sådan, at og det kender jeg i hvert fald selv, at det er så let at komme ud i og kunne se, eller tro man kan se, hvad andre de har behov for. Og så måske endda blive lidt frustreret over, at de ikke tager imod hjælpen, eller at de måske ikke lige selv synes, det er det, de har brug for. Og det kan godt give sådan lidt tovtrækkeri i ens relationer, ved at være meget ude i at fornemme, hvad kan jeg gøre for andre. Og er du også bekendt med det, så er du måske også en eller anden grad af sensitivitet over for at hvordan du bliver mødt af dem omkring dig. Og det der er muligt, det er at vende den her opmærksomhed hjem til dig selv, sådan at det kommer inden fra dig, at du opfylder dine behov, og på den måde kan rumme, at andre selv finder ud af, hvordan de møder deres behov. Og det er ofte ganske små og helt lavpraktiske daglige ting, som at komme ud og få noget frisk luft, gå en tur, bevæge kroppen og lade energien flyde igennem din krop, så det hele ikke behøver at være i hovedet, og noget du skal tænke dig til. Så, hvilke behov kaster du over på andre, som du måske kunne have glæde af at opfylde selv? Det er i hvert fald min invitation til at tage dem hjem på sådan en helt kærlig og fuldstændig venlig måde. Lad mig høre, om det giver mening.